Oh! Oh! Nej! Oh! 5 HP! Victory Royale, drenger og piger. Kom nu! Right, drenger og piger. Så for et par år siden, der lavede jeg den her video. Kig på den. Den er smuk, den er lækker, den er dejlig. Ja, drenger og piger, det her det var en video, hvor jeg for hver eneste kill i Fortnite tilføjede 5 millioner til Sheffield Uniteds budget. Vi spillede 3 runder solo games, og så skulle jeg til sidst se, om jeg kunne bruge de penge, jeg havde tjent igennem Fortnite, til at få Sheffield United til at overleve Premier League. Og i dag, drenger og piger, skal vi gøre præcis det samme, men den her gang med Everton. Som nu nok ved, drenger og piger, Everton de har lige fået fratrukket 10 point i Premier League, og der er lige nu ramaskrig over England begyndt det her. Men det er Everton, der bliver ramt, ikke jeg tror, det kommer til at gøre det store, fordi de har faktisk haft en okay sæson indtil videre. De ligger kun et par point væk for overlevelse, så de skal nok klare den. Men drenger og piger, de ligger stadig i en ret kritisk situation, så derfor så er det mit job, at med hjælp fra Fortnite, at vi skal hjælpe Everton til at forhåbentlig klare den bedre. Og skal jeg lige sige, godt, jeg har spillet en del Fortnite siden sidste gang, og jeg er blevet lidt bedre, skal vi godt sige. Så derfor skal vi bare gang, drenger og piger, for hver eneste kill, jeg får, så tilføjer jeg 5 millioner euro til Evertons nuværende lønbudget. Så Fortnite, lad os komme i gang. Alright, drenger og piger, første runde. Jeg tænker, man er vel ikke rigtig en mand, hvis ikke man lander i Tiltag. Okay. Det er Tiltag, drenger og piger, fordi, igen, jeg skal vise, at jeg er kommet for at tjene penge. Jeg er ikke kommet for at vinde. Jeg er bare kommet her for at få kills. Alright, du lander simpelthen Tiltag med mig, hva'? Ja, det kommer du ikke til at fortryde. Okay, godt, drenger og piger. Vi skal bare afsted. Ikke noget med at vente. Bare afsted. Here we go. Kunne det matche? Jeg har ham snart. Here we go. Det er jo en. Det kan godt være, der er bots, men bots tæller os. Oh no you don't. Du troede lige, du kunne tage mig der, mand. Du får den her. Det kan være lidt toxic, men det skal man også være nogle gange. Og ja, der er jeg piger. Det er faktisk først nu, jeg lægger mærke til. Min webcam er i vejen for mit loadout. Det kan ske. Hvor er folk henne? Hallo? Okay. Oh! Oh! Kom med, jeg har 13 HP tilbage, men han skal ikke vide, at jeg skal bare have den. Jeg burde ikke være livlig nu. Jeg burde videre ikke være livlig nu. Jeg er bare bedre. Jeg vil så sige, at jeg har været lidt heldig, men altså prøv at have 13 HP tilbage. Igen, noget healing eller et eller andet. Jeg vil ikke have noget imod det. Oh, there we go. Nice. Okay, medkit. Hvad vil jeg have byttet ud, hvis jeg skal byde med noget? Jeg tror lige bare, vi tager medkit og bruger det, så smutter vi herfra. Fordi teltet, der er ikke nogen, der gider at besøge mig i teltet. Der er altid, at folk går i loot lake, så vi tager derover. Oh, man lander hernede. Hvor så det der? Er det en bot, det her? Jeg ved ikke, hvorfor jeg ramte så dårligt der, men hey, et kill er et kill, vi tager det. Men holy shit, jeg rammer ikke særlig godt med den der, hvad hedder SMG der. Så snart jeg kommer i de der close battles der, så er jeg bare dårlig til ligesom at finde ud af, hvad det er, jeg har i hånden. Så kommer jeg til at skyde med en hunting rifle. Så skal jeg jo selvfølgelig bare skyde med en SMG, men vi tager det. Og vi er løbet op på 20 millioner, der er endnu en derovre. Kom, 86. Jeg skal ikke få lov til at komme væk om den der. Okay, det er en bot, det her. Det var 100% bot, det der. Men prøv at høre, bots tager vi også. Er der en bot med herinde? Det er nu, vi siger, at det er snyd. Jeg tager det. Hold kæft, der er mange bots i det spil her. Men prøv at høre, det er lækkert nok. Og jeg tror, der skal betale mig. Se. Skulle gøres. Først så står jeg pilleåben i Tiller Towers, der er ikke nogen, der kommer. Nu står jeg pilleåben på Loot Lake. Igen, de tør ikke. Vi har til videre tjent 30 millioner, drenger og piger. Det er god money. Det kan være et 4 kills. Det er bots, men prøv at høre. Vi tager, hvad vi kan få. Åh, nu bliver jeg skudt efter. Her vi går, drenger og piger. Alright, og vi bliver skudt efter lige med det samme efter. Nej, det kan godt være, det er en bot. Det kan også være, det ikke er. Who knows? Han tror, det er sej, på grund af, han har sådan en grappler der. Men han er ikke den eneste, dude. Forkerte våben! Jeg skifter til det forkerte våben! Så skifter jeg til højre, går til hunting rifle, i stedet for at gå til venstre og bruge min shotgun. Åh, det er det, jeg mener.
Nej, runde 2 drenge og piger, og jeg kan simpelthen høre, at Greasy Grow taler til mig den runde her. Vi starter Greasy Grow, nakker lige dem alle sammen, så flyver vi over til, og så nakker vi lige en bunke mennesker der. Jeg kan mærke, at der er en victory på vej her, drenge og piger. Vi sidder lige på budget, der hedder 35 millioner drenge og piger. Kunne så finde, hvor vi kan tilføje noget til det. Lander jeg alene i Greasy? Det kan faktisk godt blive problem, det her. Og der lander en derovre. Perfekt. Jeg tror muligvis, det er en bot. Men to be honest, igen, bots, vi tager det. Bots i det spil her, det er det samme som at finde ud af kontraktspillere i, hvad hedder det, Ja, og det var ikke sindssygt svært, det der. Der har vi 5 millioner drenge af piger. Igen, som jeg sagde, bots, det er det samme som at finde ud af kontraktspillere i reparerer kæmot, men prøv at vi tager det. Alright, tell it, let's afsted. Alright, tell it, vi er tilbage. Lad os se, hvad der sker herinde. Okay, det ja, det er ikke, okay. Kan vi lige third party den her? Så kan vi lige få en bid af den her kage her. Ja, ja, ja. Gå ned til hinanden. Gå ned til hinanden, lad mig tage begge to. Jeg har ikke nogen grappler, men jeg har en trappe. Det vil sige, det har jeg. Der var en trappe engang her. Hvis jeg havde taget det kill der, bare for at smutte op på taget igen, for at heal. Imens jeg prøver hernede at få nogle kills, så jeg kan fucking redde Everton. Det er dårlig stil. Det er dårlig stil, jeg kan lade mig data så. Bro, okay, hvem fanden tror han er? Spiderman eller hvad? Er han nu oppe på en anden bygning eller hvad? Så er han derop. Åh, han er tæt på at være død. Kan vi sige sådan, at hvis man også fjerner deres shield, så tæller det som en million? Nej, tæller tager også det ikke stedet. Fordi de bruger bare deres grapple guns til at komme op på toppen af taget. Det er ikke, fordi jeg ikke vil, men jeg har ikke nogen grapple guns, så Wee! Vi tager i stedet for os til Dusty David. Der må være nogen øje Dusty. Det må der. Der skal være nogen øje Dusty. Åh, oh, jeg hører skud. Battle. Skal du ikke sige to gange? Du skal ikke lidt op. Du skal op på taget igen. Et smooth af mig, man. Så det der! Fjern gulvet. Så skyder vi ham bare med shotgunnen. Skifter til SMG'en. Bup, bup. Afsted. Det der går. Det er fandme et move, der vinder af mig, det der, man. Hold kæft, jeg er god til Fortnite. Woo! Alright. Okay. Og så kører vi. Ingen set, jeg har været. Here we go. Her er planen. Rocket launcher. Skifter til SMG'en. Bum. Bup, bup. Så er det done. Så skal det gøres. Sådan skal det gøres, drenge og piger. Han var ikke et sekund i tvivl om. Så snart jeg havde skudt ham med den rocket launcher der, han var færdig. Han kunne lige prøve lidt, men Elmand, sig det bare ikke også. Så snart du ser min rocket launcher, så ved du godt, det er done. Så ved du godt, det er done. Nej! Her er planen, drenge og piger. Vi lander i Pleasant Park. Få alle de våben, vi skal bruge. Skyder alle, der er i Pleasant Park. Også Loot Lake. Skyder, hvad der er rundt omkring. Og så tager vi teltet for en afslutning, hvor vi forhåbentlig får en masse kills. Det her game hacker, jeg kommer til at gå fuld offensiv. Der skal dø nogen her. Fordi vi skal redde Everton. Nå, det er pis. Det er pis. See ya. Alright. Jeg er ikke sikker på, at det var en bot. Det tror jeg måske, det var. Men en ting er i hvert fald sikkert. Bot er lege. Nu er han ikke mere. Jeg ved ikke, om der er landet andre pladsen, hvilket som helst er lort, men det betyder, at at jeg skal have nogle okay våben, og så skal jeg bare ud herfra. Jeg kan godt få den her, drenge og piger. Afsted til Loot Lake. Afsted imod Loot Lake. Vi skal have kills, og det er kun gå for langsomt. Der, det er i orden. Sæt dig, Mike Myers, mand. Du har intet på mig. Ja, jeg tænkte nok, det er dumt sted, det her. Der er en anden herinde. Nej, hvor er det dårligt sted, det her. Åh, de kamp mod hinanden. Holy Moses. Okay. Ikke skyde på mig. Ha! Jeg fik ham. Nej! Fem HP! 5 HP! Please, ikke en anden sidde og skyde mig lige nu, fordi hvis jeg bliver ramt af bare et eller andet nu, så dør jeg. Vi er på 70 millioner nu. Det er bedre end ingenting. Men altså, ærligt, jeg burde ikke have brugt den. Altså, indtil videre, så virker min plan. Det er ikke køn, men der virker. Nej, hvorfor skifter jeg den der? Jeg kan ikke ramme noget. Jeg kan ikke ramme en skid. Han er 28 HP! Fucking god, bro. Jeg er så pisset i spil her. Min video, min regler, drenge og piger. Vi tager det fjerde game. Bare fordi, jeg kan ikke gå ud på det der. Det kan jeg simpelthen ikke. Jeg skulle have haft ham der. What? Okay, fuck det lort. Vi tager, hvad vi fik. Hvad fik vi? For satan, man. Hvorfor kan jeg ikke også bare ramme
en skid. Altså, det er virkelig pisse, hvor dårligt er det her. Og der er piger, så er vi altså over i FC 24 nu, og som vi kan se her foran, så har vi altså Evertons startelver. Og hvis vi kigger på den, der er, så kan vi se, det er altså ikke et særligt godt hold, taget betragtning af, at det er Premier League-niveau, det her. Så forhåbentlig, så kan de penge, vi har tjent i Fortnite, hjælpe en lille bitte smule med for det her hold til at overleve. Hvis vi kigger på budgettet, så kan vi se, at Evertons nuværende budget er 45 millioner, men de penge, vi har tjent i Fortnite, så går vi altså fra 45 millioner til 105 millioner, drenger og piger. Jeg skal være det at sige, jeg kan ikke huske, hvordan vi klarede med Sheffield, men jeg mener, at det her, det er markant bedre, så derfor, så skulle det gerne være muligt at kunne gøre en lille bitte smule med holdet her. Men jeg tænker lige, at vi rokerer rundt på nogle spillere her, fordi vi har jo Calvert-Lewin her op, som er 77 rated. Jeg tænker godt, vi kan putte Dan Juma op, som er 81 rated, bare for at give lidt bedre ratings. Og der har vi altså holdet, drenger og piger. Vi har Mykolenko over i stedet for, hvad hedder han, Ashley Young. Vi har Coleman inde i stedet for den unge, hvad hedder det, Patterson. Ja, det er ikke fordi Patterson, jeg ikke vil have ham inden, men når vi kun har en sæson, så tænker jeg, det er bedst at køre med Kummer, fordi han er højst rated. Så det første, vi gør, drenger og piger, det er, vi skal have nye center midt i stedet for Onana. Ikke Andre Onana, men den anden Onana, som alle kender. Og så har vi altså første indkøb ind, drenger og piger, og vi kigger altså til Manchester United, for vi henter altså Christian Eriksen ind, som er markant bedre end vores nuværende Dele Alli her. 83 rated. Han er allerede lidt op i alderen, så derfor så kan vi få ham for en fair pris. 30 millioner. Christian Eriksen kan forhåbentlig hjælpe Everton til at muligvis lave et godt run i Premier League. Nu må vi se. Nej, jeg sagde godt nok lidt tidligere, at Kummer han kommer ind i stedet for, hvad hedder det, Patterson. Men jeg kommer faktisk allerede til at bytte Kummer ud, fordi det er den værste placering, vi har lige pt. Sammen med Mykolenko. Og han er allerede 34 år gammel her med Coleman. Så derfor, så tænker jeg til Seamus Coleman, han skal byttes ud nu. Okay, drenge og piger, stor spiller ind her til højre bakposition. Vi tager sig til Newcastle, og vi henter altså Kieran Trippier. For godt og vel 46 millioner. Han er en peberet en, drenge og piger, men han kommer til helt klart at hjælpe forsvaret her. Højre bak Kieran Trippier, en af de bedste spillere i Premier League. Ikke kun Newcastle. Han er altså tilbage i Everton. Jeg tror lige, han har ikke været i Everton, Mojo, så. Så Seamus Coleman kommer ud, og ind i stedet for kommer Kieran Trippier. Sidste position, vi skal opgradere til. Jeg tænker muligvis, at jeg kommer til at køre efter en gammel spiller med en god overall. Jeg sidder lidt og overvejer, om man måske skulle gå efter en ny venstre midt eller højre midt, fordi de er begge to 27 år gamle. Spørgsmålet er bare, jeg tror McNeil har lidt bedre potentiale niveau. Men McNeil kun 23, og ham der, han er simpelthen kun 2 år ældre end mig. Okay. Alright, sidste spiller vi får ind, drenger og piger. Det er desværre ikke, fordi han kommer til at trække nogle store overskrifter. Men Leon Bailey fra Aston Villa bliver så hentet ind, og han er altså vores nye højre midt. Han er klart bedre end Iwobi, men han er kun 79 rated, så det er ikke, fordi han er vanvittig. Men det er jo godt, drenger og piger. Det betyder så, at Iwobi kommer ud, og ind i stedet for kommer Leon Bailey. Og det gør altså alligevel, at han bliver 3, altså højre midten bliver 3 ratings bedre, plus den bliver lidt yngre, så det er ikke dumt det her. Vi har kun 54.000 tilbage, så måske vi kan købe en 30 rated spiller, og så putte ham ned i målet. Men der er ikke andet at gøre, drenger og piger, end at give ødelægningsplaner til alle spillerne, og så skal vi bare se, hvordan Everton klarer den. Har vores Fortnite skills reddet Everton? Jeg tror det ikke, hvad vi ser. Så jeg tænker, at vi starter med Christiane om målet for at få en midway season report, bare lige for at se, om vi klarer der sådan nogle ting, inden vi går helt hen til slutningen af sæsonen. Kan vi rent faktisk lave et opsæt her i Premier League, eller er vi er vi doomed? Og her, drenger og piger, vi er ankommet til januar måned, og skal jeg se, hvordan det er gået? Men lad os se her, drenger og piger, vi ligger altså på en 13. plads, hvilket som er okay. Vi ligger på 25 point med 3-4 andre hold, så det er okay. Når vi er kun 4 point fra at være i top 7, men med det sagt, så er vi altså også kun 4 point fra at ligge på en 17. plads lige over nedrykningsstregen. Så der er virkelig ikke mange point mellem 17. pladsen og 700 pladsen. Så det, alt kan ske nu. Vi kan enten ende i top 7, eller vi kan ende i nedrykning. Så det kan virkelig gå hver vej. Så jeg skal være til slutningen af sæsonen, drenger og piger, og lad os se, om min Fortnite skills har kunne redde Everton. Vi tabte til Salford City. Okay. Men så slår vi så bagefter Everton og City. Okay. Alright, drenger og piger, vi kommer med slutningen af sæsonen. Jeg skal være lidt sikker. Jeg ved ikke, hvad jeg skal tro. Fordi vi har slået hold som Arsenal, City, Tottenham, Chelsea, United. Vi kunne ikke slå Liverpool, vel? Men så samtidig, vi kunne ikke slå Luton. Vi røg ud af FA-koppen til Salford City, et League 20-hold. Og samtidig, så havde vi problemet mod Bournemouth os. Men drenger og piger, vi får en 8. plads. Hold da kæft. Okay, det der er godt, det tager jeg. En 8. plads til Everton, og jeg skal lige huske at sige, at jeg har en karriere mod off-cam, hvor at efter første sæson, der røg Everton ned, så havde jeg ikke haft de 100, hvad hedder det, 15 millioner, og de 70 millioner, jeg tjente ind igennem Fortnite, så er det ikke sikkert, at vi havde ind her, så det kan faktisk godt være, at mine Fortnite skills, de har gjort sådan, at Everton har fået en 8. plads, det er fandme i orden. Somehow, vores højre bak, Kieran Trippier, now, han er lidt en offensiv spiller, skal det være det at sige, men han har fået flest assist lige efter Eriksen, så det er altså en
stor impact, de to de kom ind med. Hvorimod Leon Bailey og Christian Eriksen, som har, og Christian Eriksen har scoret mega mange mål for Everton. Det er altså de to spillere, der scorer alle flest mål bag vores angriber Dan Schumer. Så det betyder altså, at de har haft en kæmpe stor impact på det hold her. Så det vil sige, Leon Bailey, Christian Eriksen og Kieran Trippier, de var vigtige for os. Og man kan sige, havde jeg ikke begyndt min fornøjelseskilde, så havde jeg ikke haft råd til valg 3. Så det er i orden. Men valg den plads, der er piger, så tænker jeg også, at det er her, vi afslutter den her, hvad hedder det, video. Hvis I godt kan lide den, må jeg meget gerne like. Subscribe, hvis I er nye. Skriv gerne i kommentarfeltet, om I har flere, hvad det her kommer med forslag til nogen. Jeg overvejer måske, at jeg skulle gøre det her med Counter-Strike 2, så vi skal altså sige, jeg er værre til CS2, end jeg er til Fortnite. Men der er piger, hvis I godt kan lide video, spil like, subscribe, hvis I er nye, og ellers ikke så meget at sige, at jeg bare ses i næste video, når jeg skal ud. Peace.